Nej, du skal holde foden på pedalerne, og så kører jeg frem eller tilbage. Du må gøre et eller andet. Kør, kør. Ja, det er godt. Kør, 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 kør fremad. Jamen bliver kræfterne i. Kom så. Kom så, ja, det er godt, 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 ja, det er godt. Ej, hvor er det godt, Anna. Det var flot.